Det er noget tid siden. Lad os have det her det er bare sådan en stille og rolig lørdag. Det er sådan en hviledag for mig. Det har været noget af en omgang, kan jeg sige. Noget af en omgang. Sådan der. Jeg trækker lige lidt tættere på. Sådan der. Jeg vil ikke bedre se mig. Lige dreje lidt. Sådan der, ja. Ren hviledag i dag. Der er meget at fortælle. Nå. Hvor skal vi starte i år? Tilbage i påsken, der filmede jeg faktisk en vlog, men jeg har ikke haft energi til at redigere dem, desværre. Men hvis I følger mig på Instagram, så har I jo nok set, at jeg fik læst en del. Jeg kan vise de bøger senere. Hvis I ikke lige følger mig inde på Instagram, så kan jeg lige vise, hvad for nogle bøger jeg fik læst igennem. Hold det helt op. Læseglæden er kommet tilbage. Det er så skønt. Nå. Men hvad ellers jo? Arbejdet på min vagt har været fuldstændig usammenhængende, der var det. Så jeg har bare været fuldstændig stresset oven i roen. Og det kan man nemt se på min hud. Det kan nemt mærkes på min hud, og det kan mærkes på mentaliteten. Den har ikke været den bedste. Så nærmest går hen og blevet lidt af en depression. Og det skal være med det. Jeg er ikke bange for at indrømme, at jeg faktisk har mistet min arbejdsglæde. Jeg føler ikke, der er noget ved at gå på arbejde. Ikke sådan, der er ikke noget ved at gå på arbejde for at være sammen med kollegaerne, eller sådan alt det der med at være sådan på for kunderne. Den er helt væk. Så jeg har bare gået fuldstændig i robot-mode. Fuldstændig. Så og jeg tror, det er en kombination af, at min forrige chef, han kom med den der besked om, at han skulle til en anden butik, og jeg fik det der. Vi blev alle sammen ked af det. Jeg fik et chok. Så begyndte den at dale, den der arbejdsglæde, hvor han kom, der kom den hurtigt igen, efter min første chef smuttede. Men så nu med min nye chef, altså,
For at være helt ærlig, hun har ikke givet mig et særligt godt indtryk. Det har hun virkelig ikke. Så jeg må til at komme væk derfra, for at finde min arbejdsglæde igen. Jeg skal finde min arbejdsglæde igen. Og det kan jeg ikke i Netto. Det kan jeg virkelig ikke i Netto. Det er udelukket. Jeg skal have et andet sted. Så nu begynder jeg at sige til mig selv, altså fordi ja, alt det her med jobbet, det har jeg jo haft taget med hjem, og så har det gjort mig endnu mere stresset oven i roen. Og så nu begynder jeg at sige til mig selv, nu begynder vi at sige, okay, alt hvad der er på arbejde, det bliver på arbejde. Så når jeg kommer hjem, så laver vi sådan lidt, vi romantiserer det lidt med at være hjemme. Og det begyndte faktisk lidt der i påsken med, at jeg virkelig kom ind i min læsning igen, så læseglæden kom tilbage. Så begynder vi at sige nu, at det der er herhjemme, det er bare herhjemme. Vi romantiserer en lille smule, vi har det godt herhjemme. Altså, vi skal bare have det godt herhjemme. For jeg har altså haft lidt, altså jeg tror det er lidt også på grund af det, at jeg har mistet arbejdsglæden, at jeg kom ind i en lille, hvad kan man sige, mindre depression-agtig noget, som jeg har ikke haft taget mig med mit hjem overhovedet. Så der kunne gå en måned, før jeg gjorde rent. Der kunne gå en hel måned. Altså, så lang tid skal der ikke gå mellem rengøringer. Jeg blev virkelig bare sådan en helt anden side af mig selv, og jeg genkendte jo tegnene, men jeg gjorde jo ikke noget ved dem. Så, men nu begynder vi at sige, nu nok er nok. Nu romantiserer vi at være hjemme, vi har det godt herhjemme. Der er ikke noget med dårlige ting eller noget som helst. Så, men jeg synes jeg er lidt skæv, så derfor jeg rykker lidt rundt på telefonen her. På min selfie-stang, sådan der. Nej, nu begynder vi simpelthen at sige, når vi er hjemme, så er der ro på. Ja, jeg tager mig den der sådan 2,5 times lur, når jeg kommer hjem fra arbejde, fordi jeg simpelthen er smadret. Nå ja, sådan er det jo. Og som I kan se, jeg er virkelig kommet ind i det her med, når vi siger sådan liquid bronzer, blush og så highlight. Beauty Bay har virkelig, det har bare haft ændret mig. Nej, men der er bare sket så meget på fronten, også sådan, faktisk lidt også på privaten, sådan, hvor det så faktisk er mine forældre, der påvirker mig. De har haft mange problemer med deres udlejer, og nu står de i en hasteflytning. Så ja, de flytter sådan lige her i dag, hvor det er lørdag. Mine brødre er begge to hjemme hos dem og hjælper med at flytte ting rundt, sådan fjerne ting. Det er helt mærkeligt. Jeg skal hjem til dem. Jeg skal hjem til barndomshjemmet i morgen og se, hvor bart det faktisk er. Det bliver så mærkeligt. Min mor har allerede sendt mig et par billeder. Det er så mærkeligt. Sådan, i stuen, I har jo været med derhjemme. Sådan i stuen, der plejer at være sådan et fint afrikansk tæppe. Det er væk. Det er faktisk smidt ud. Det er bare så slidt. Det var lavet af hestehår. Det var faktisk lavet af hestehår. Sådan hestehår fra hestens hale. Fra Afrika endda, som jeg lige nævnte. Det var faktisk et rigtig flot tæppe, men det er blevet slidt op. Altså, vi har jo haft den sødeste hund. Han kunne godt lide at bide i de der knaster, da han var en hvalp. Altså lige de der skarptænder, og der har været masser af hundehår i. Altså, der har været hundehår fra 2 hunde, fordi da jeg var helt lille bit, der havde vi en anden hund. Det var faktisk hun var en labrador. Og det er Blooming, det var ikke Coral. Måske det var med det. Ja, det er fordi, jeg har 3 af dem her nu. Det er Blooming. Jeg mente bare, jeg havde fat i, Coral. Den koral. Fordi jeg er virkelig gået over i en koral, men i dag, vi tager bare Blooming. Det er sådan rigtig fint forudset. Men der er jo også hår fra hende, den gamle tøs. Som vi kalder hende til daglig. Det var gammel tøs. Hun var gammel tøs, for hun var sådan, og ja, hun blev jo desværre aflivet, fordi hun begyndte at bide efter os. Det går jo ikke. Det går ikke.
begynder at bide, og jeg var altså helt lille bitte. Jeg var kun et par måneder. Så begyndte hun at bide efter os. Så nej, så blev hun jo aflivet dengang i, der i 88 eller 89 blev hun aflivet. Jeg har ikke lige helt styr på det. Jeg ved bare, at hun blev aflivet nogle måneder efter, jeg var kommet til verden. Så sådan der. Men det fine afrikanske tæppe er væk, det er smidt ud, det er ikke egnet til genbrug, det er decideret bare udsmidning. Det er noget værre noget. Det er noget værre noget. Så nu rykker de her i næste uge, mener jeg. Og så mine forældre var her lige oppe i onsdags, hvor jeg havde fri. Så de kom med min sommerdæk. Og så kom de også med en hel masse andet, jeg lige skal opbevare, sådan bare midlertidigt. Så det står over i mit depotrum, som jo nu er helt fikset. Yay! Der er helt fikset derovre, så nu står alt det andet, alle mine ting derovre. Og blandt andet også med mine forældres ting. Blandt andet nogle af de lidt dyrere ting. Og så min mors smykker og sølvtåret. Det er en dyr afdeling. Og så også min mors lille hendes lille frisørsalon, hun klipper jo også. Og jeg har så lige sådan med sakse og sådan noget herinde hos mig i min skuffe derovre. Så jo, vi kan godt blive klippet. Vi kan godt blive klippet. Ikke noget med, at jeg lige skal overhente den. Nej. Vi ligger bare her en klippegrad. Men jeg skal lige derhjem i morgen, og så ser vi, hvad der sker. Jeg ved i hvert fald, at min mor har advaret mig om, at jeg nok lige skal have et par bokse med hjem med julepynt og påskepynt. For jeg har stadig lidt plads derovre i mit depotrum, heldigvis for det. Så det også kom, jeg fik mit maleri, mit oldefars maleri, faktisk står der bagpå, at det er mit. Hvornår malede han det? Det er jo lang tid. Det er jo langt tilbage. Det var tilbage i, jeg tror det var i 1930'erne eller 1920'erne, han gjorde det. Jeg mener i hvert fald, det var sådan under, jeg mener det var før krigen eller sådan. Jeg mener det var før krigen, at min oldefar malede det. Så det er mit. Det var malet af min oldefar. Det var, det hedder Tryggevælde. Det var Tryggevælde Ådal, han malede. Han lige kom til Stevns, så ja. Min mødrene familie har været gæster på Stevns siden mange år tilbage. Siden mange år tilbage har de været gæster her på Stevns. Min mormor, nu skal jeg høre den her, det er faktisk det er en vild historie. Min mormor gjorde sådan, at hun var jo inde fra København af. Og når hun skulle på sommerferie nede på Stevns, så gjorde hun sådan, at hun stod op klokken meget tidligt om morgenen, og så var hun på Københavns Hovedbanegård ved 5-tiden med hendes kuffert. Og den kom bare ind i i bagagevognen. Hun kom ind i bagagevognen. Men hun tog ikke toget. Hun tog sin cykel, og så cyklede hun til Stevns. Og hun var dernede, når klokken den var så 7-8 om morgenen. Og så var hendes kuffert allerede på Rødvig Station. Ja, det var min mormor i nødskal. Hun cyklede overalt. Hun cyklede bare. Sådan gjorde hun bare, da hun var ung. Sådan gjorde hun bare der, da hun var ung. Der i, når man siger, det har været i 40'erne, ja, det har været under krisetiden. Det har været under en verdenskrig, hun gjorde det. For hun er fra, ja, nu kan jeg ikke huske, om hun var fra 22 eller 23. Men hun cyklede. Og det skulle flot klaret at cykle fra København og ned til Rødvig. Men det var jo også en strækning praktisk talt. Hun bare cyklede. Det var lidt vildt at cykle til Stevns. Og så senere ville hendes forældre komme, altså mine oldforældre der. Altså, de ville så komme med tog. Så jo. Min mødrefamilie har været gæster på Stevns siden dengang. Det er altså bare. Nå, men nu vil jeg rundet lidt med, hvad der sker med mig.
hvad skal vi dog lave i dag? Hvad laver vi i dag? Jamen altså, i dag det er jo bare en afslappet lørdag. Jeg har hviledag. Det der sådan skal gøres, det... Altså, I så, jeg kom op med vinduerne af med låget med mit lille drivhus. Jordbærne trives. Det kan vi lige se bagefter. De trives så godt. Og så var jeg lige i bad, fordi jeg har ikke været i bad siden i søndag, så mit hår var en stor fedtbombe og fuld af tørshampoo, så det skulle bare væk. Men ellers så skal jeg lige, vi svinger lige støvsugeren og swiffer med fjerkosten lidt. Og så skal jeg lige vaske mit arbejdstøj, fordi nu har jeg alt samlet, så skal det bare lige over på en hurtig vask. Så jo, vi tager den lidt med ro i dag. Og jeg ved så ikke, om jeg lige går ned til Rema 1000. Men lige går ned til Rema 1000 og lige får købt lidt ekstra mel, fordi jeg har lige taget, det var i går, der tog jeg lige mit sidste franskbrød op. Jeg bager 2 af gangen, og jeg har lige slidt den lille stump op, jeg havde tilbage i dag. Så det kan være, at jeg lige skal hen og købe en ekstra bøtte med mel. Sådan en almindelig finmel, og så lige en omgang havremel, fordi vi kan jo ikke købe den grønne med Finax mere. Den eksisterer ikke. Jeg har den været søgt på nettet, for hvor finde den var henad. Den er væk. Den er ude af eksistens, så nu bruger jeg glutenfrit havremel. Det smager faktisk også udmærket. Så det skal vi også lige have fat i. Ja, sådan der. Så jeg har i hvert fald i huset. Jeg havde lidt i hovedet, at jeg måske skulle bage baguettes, fordi jeg har ikke flere baguettes. Det jeg har i fryseren nu er brød. Jeg har et enkelt pizzabrød. Jeg har hvede. Jeg har bagt hvede her i sidste weekend, jeg gjorde det. Og så onsdag aften, det var noget af en omgang. Der bagte jeg burgerboller, så jeg havde til frokost. Det var først færdigt, da klokken var 10:30. Eller ikke 11:30, 11:30. Altså, jeg kan godt lide sådan at bage om aftenen, og jeg havde jo nogle gange glemmer jeg, hvor lang tid det tager sådan med nogle af bagningerne. Sådan med burgerbollerne. Fordi sådan, jeg har jo vist, hvordan jeg gør. Sådan med en af mine opskrifter her. Jeg kan lige blinke den med burgerbollerne. Det er jo en dobbelt hævning. Så først skal selve dejen, når den er helt med sammen, den skal lige hæve. Så når bollerne er formet, så skal de hæve. Det er sådan lige en halv time og en halv time. Og så 20 minutter i ovnen. Vi presser helt op på 1,5 time med de boller. De burgerboller. Men det er det værd. Det er værd. Men jeg har bagt også videre, fordi jeg var ude at handle det var den Bolognese-dag. Jeg var lige ude at handle. Jeg handler jo meget inde i Bilka. Fordi når jeg pålæg, der har de jo nogle gange, det er jo nærmest, det er jo præst helt hver eneste måned, der har de tilbud på hvad en pålæg der, om det er 60-stjernet eller tulip, eller om deres eget salling pålæg. 3 for 40 kroner, eller hvad meget det nu er. Altså, så det er jo billigt i sidste ende. Men da jeg var ude og handle ind med sådan lige der med den der sidste, med der vi fik løn, der så jeg jo, der var jo poser med hveder, så jeg bare sådan lige, der bager lige, og så skulle jeg lige finde ud af, hvornår er det lige Storebededag, den egentlig ligger, selvom den ikke eksisterer mere. Lander her været på fredag. Den lander her på fredag. Der har den været den 15-16, jeg kan ikke lige huske hvad i sådan. Den lander på fredag. Så ja, så er det godt at have hveder i huset. Det er godt at have hveder i huset. Og så glutenfri oven i købet. Så jeg er forberedt. Jeg har allerede spist nogle af dem, fordi jeg fik 9 stykker ud af dem. Så ja, det overlever jeg lige. Men vi har en stille og rolig dag, og finder jeg lidt tid, så skal jeg også sidde og læse, fordi jeg er gået i gang med North and South af Elizabeth Gaskell, som hvis nogen af jer kender den, så er der jo også lavet en tv-serie, en BBC-serie, hvor vi har Richard Armitage, Thorin Oakenshield, i den, hvor han spiller den mandlige hovedrolle, Mr. Thornton. Han spiller Mr. Thornton. Altså, den er jo en typisk sådan, hvad kan man sige, sådan enemies, altså fjender til venner til elskende. Fordi de kan ikke fordrage hinanden lige der til at begynde med, fordi hun får jo et meget, meget dårligt indtryk af ham lige fra første færd, når hun besøger ham på hans
bomuldsfabrik. Som der. Det er jo sådan, hvad hedder den industrielle revolution, det omhandler lige i den bog. Det har været i det sene, 1900-tallet. Det er sådan 1800 et eller andet. Det er jo 1900-tallet. Sådan der. Så kommer en flydende eyeliner på. Sådan der. Men serien den er god. Bogen, altså serien den har lidt, den tager så lidt frihed, så den ikke er lige så, hvad kan man sige, lige så voldelig. Der var ordet. Den er ikke lige så voldelig. Jeg har fået en lidt spoiler om bogen, fordi da jeg købte den, og så skulle jeg kan ikke, så lige det år, hvor jeg købte bogen, så skulle jeg til, familie, kom sammen. Så fortalte jeg jo selvfølgelig min kusine, at jeg havde købt bogen, og hun havde læst bogen, og hun sagde, den er lidt voldelig, lige til at begynde med. Den er lidt voldelig. Men altså, vi finder os i det er en god klassiker nu. En god klassiker. Sådan der, nu er vi ved at være i mål med make-up'en. Ja, andre der er ramt af allergier i øjeblikket. Jeg synes godt nok, den er lidt genstridig med allergierne i år. Heldigvis har jeg en saltvandsnæsespray, så jeg overlever. Så, jo. Men det er stadig irriterende. Så de dage, vi godt kan lide, det er, når det er regnvejr. Pollen bliver vasket væk. Så er vi pollenallergikere glade. Sådan der. Og så er lige mascara. Det er en ny tube, fordi den anden jeg havde holdt, den var så tør efterhånden. Så den havde vist passeret årsmærket. Den havde passeret udløbsdatoen for længst. Så tror jeg sådan den var. Så er vi næsten. Sådan der. Så. Jeg har set på min vagtplan, at min sommerferie er blevet godkendt. Så ja, det bliver rart her med august. Altså jeg ved godt, at vi lige har de sidste helligdage her med Kristi Himmelsfartsferien, eller Kristi Flyvedag, som jeg kalder den. Og så pinseferien. Det bliver en god en, for det jeg har set, at det faktisk det bliver forlænget weekend for mig. Sådan jeg lige skal arbejde fredag, så er jeg fri lørdag, søndag og mandag, så det er forlænget weekend. Dejligt. Sådan der. Så skal vi også lade på læberne, der bruger vi selvfølgelig blødming igen. Nu ser vi. Sådan der. Sådan der. Så er vi klar til dagen. Trods for, at der har været 4 minutter i 2. Men vi tager det roligt i dag. Vi når det hele. Aftensmaden er taget ud til at tørre op. Men jeg synes, at tiden går langsomt i dag. Så er vi da klar. Brillerne er på. Men hvordan går det med jer? Der er sådan lidt travl periode. Altså jeg ved for skole og gymnasier, universiteter, det er en travl tid lige nu i øjeblikket, fordi når det er eksamenstid, sidste skoledag er helt om hjørnet. Ja, så det er jo også en travl tid. Og så hvordan går det så med arbejdet? Det er også sådan lidt en travl tid der. Sådan, hvordan har mentaliteten det? Kan I følge med? Lad mig vide, hvordan I har det. Sådan, om jeg er travlt, eller om I faktisk kan tage det lidt roligt. Så, make-up'en er på. Vi er klar til at have en stille og rolig dag. Jeg skal først, jeg tror først, jeg kan vaske op i morgen. Opvasken, fordi der er faktisk ikke andet. Jeg skal måske bare vaske op en lille smule op i aften. Så,
Men nu jeg rydder lige det her makeup væk, og så går vi ellers i gang. Sådan lige sætter en vask på, så lige svinger støvkosten og støvsugeren. Og så tager vi det bare stille og roligt i dag. Jeg har lige fået støvsuget her. Det kan ikke rigtig ses, fordi jeg har allerede ryddet af. Jeg sætter jo sådan bokse op sådan i møblerne, så jeg kan komme til under seng og hvor end det nu skulle være. Men der er blevet støvet af og har blevet støvsuget. Sådan moppen kan jeg altid tage næste uge. Fordi jeg skal være lidt mere grundigere med rengøringen nu, hvor det er pollensæson. Så ja. Men nu er der i hvert fald rengjort. Jeg har taget tørrestativet ind til mit vasktøj, og det er færdigt her om en 10 minutters tid. Så det er godt klaret, jeg lige nåede det. Så vi tager stille og roligt. Klokken er kun 7:03. Så vi tager det roligt. Vasketøjet passer hos sig selv, når det er i vaskemaskinen. Så nå ja. Så jeg tror, jeg vil tage noget at drikke, inden jeg skal over og hente vasketøjet igen over i vaskeriet. Og så når det er hængt op, så tror jeg lige laver lidt frokost. Lige varmer en af mine burgerboller, og så laver jeg en sandwich ud af det. Så det er hvad vi gør nu. Lige en lille tordrik, fordi man bygger jo op en vis varme, når man gør rent, og så også lige man bygger en vis sved. Og bygger en god sved, og så også lige man bliver altså noget tørst. Jeg skal også være sådan lige bide mig selv i sådan lige hive mig selv lidt i øret, fordi jeg har desværre fra min farmor af, at jeg ikke drikker nok væske. Og det går ikke. Der er gået et par timer siden sidst. Jeg har faktisk bare siddet og slappet helt af. Det var lige noget. Det var bare faktisk det, jeg trængte til. Og så også i den tid, så forberedte jeg også lige aftensmaden. Så den stod og marinerede de her 2 kyllingelår. Og nu er det er jo faktisk helt færdigt. Kyllingelårene, en mixersalat og så lige lidt ristet brød, fordi jeg har jo ikke noget baguette, som jeg jo nævnte tidligere. Så ja, nu hedder det aftensmad, og så kan jeg bedømme med den opvasker. Den skal fyres af senere, så det kunne ikke blive til i morgen. Der kom lidt for meget opvask alligevel. Ja, nu hedder det mad. Jeg er faktisk også blevet pænt sulten. Ja, aftensmad er spist. Som I kan høre, opvaskeren kører på fulde drøn. Køkkenet er faktisk oven, men jeg er gået i gang i køkkenet igen, fordi jeg fik sådan lyst til pandekager, som I kan se. Så nu står jeg og laver pandekager. Jeg har haft lyst til et eller andet at snakke på, ikke? Man har bare den der snack-lyst. For jeg har ikke sådan chips i huset. Jeg har is, men sådan, der er også vaniljeis, så pandekager med is. Åh ja. Nå, jeg skal vist vende pandekager nu, kan jeg se. Jeg er lige blevet hældt på, så jeg må hellere vende tilbage til det her. Så blev jeg færdig med at lave pandekager. Det tager jo sådan godt vel en time tid at lave. Men de kom til at se sammen ud herude. Sådan den første og de 2 sidste kom til at se lidt sådan wonky ud, sådan lidt skævagtigt. Men sådan havde der pludselig dejen, den driller der til sidst, der ikke er nok, og man skal virkelig sådan, jeg vil gerne have et lige antal. Men nu er det i orden, og opvaskeren har, godt været en halv time tilbage. Så jo, det kører derudad. Så ja, jeg tror bare nu, jeg sætter mig ned og fortsætter med den video, jeg var i gang med at se, mens jeg sad og spiste aftensmad. Og så skal men inden der så går jeg lige ud og lægger låg på mit lille drivhus. Så det er lukket for natten. Og han kan køle af. Det kan godt være, at jeg tager en her om lidt. Det er sådan en lun pandekage, ikke? Men jeg tror bare, jeg stopper vloggen på i dag. Og så ses vi i min næste video. I må have det godt så længe.